nede rundt på skolen, så jeg kan snakke lidt dansk lige imellem. Og jeg hedder Ebbe. Vi skal lige vise nogle af instrumenterne inden den næste sang. Og jeg tror, vi starter med fløjten. Det bliver sådan med flute i luftplan. Det der, jeg lige spillede på, det er sådan en mellemstørrelse fløjte. Den har 8 huller, man kan sætte fingrene på, og så har den 1 hul, man blæser ned i. Og den lader af bambus, ligesom alle de andre fløjte. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tager det en gammel melodi. Er det ikke? Stor base, man spiller på, eller en mundpot, eller hvad man skal sige.
Thank you.
Håber, I har haft en god time med indre musik. Det er det godt.